komið sæl. Ég skrif sjælemessu om en ung kvinna sem ég mötti da ég var journalist. Hún blev seksuelt misbrukt af sin storebror og begik selvmord da hun var omkring 30 år gammel. Og det tænkte jeg på i 15 år, før jeg skrev en bog om henne, så vi aldrig glemmer henne. Og sådan lyder en del af bogen i mit sprog, islandsk. Folket vildt ekki að sagan bærist út. Hún vatt sér undir auglokk þeirra, sleitu af sem blöð af blómi. Engin unni sér kvíldar. Þau þyrluðu þögn yfir orðin, örfínu lægi af legum svo engin þyrði að hafa þau eftir. Setna skilaði fólkið þitt laununum, klinki í plastpoka. 30 silfurpeningar, sagði það. Vissulega varstu mannsdóttirinn sem var fornað. Sagan þín birtis og hver sem á hana trúir glatist ekki. Hyllið dótturina, þið dómarar á jörðu. Launin runnu til kvenna sem þolað höfðu pínulíkt og þú. Vonandi kiftu þær sér dulu að dansa í. Lífið reisti þér myrkur kirkju, svo þú mættir næði snjóta nafnlausa fórnar barn úr rekaviði, soknum skipum, bekkir úr ekka, bláir fingur fálma eftir sálmabók, andköf stíga úr kornum, hundruð hausa syngja þér sálumessu, stjagsettir strjúpar. Og nú begynner jeg på sjælemesse på dansk. Det var Erik Skyum Nielsen, som oversatte den. Iktsuarpok. Grønlandere har et ord for det til stadighed at kigge efter, om nogen er på vej. Længe har jeg opholdt mig hos dig i stendysten, højlagt som en hund med sin ejer. Hovedet vendt sydøstligt, kroppen mod vinden. Inden for rækkevidde mejsel, fiskekrog, sejl. Vi er lige. Byen levende af lys og leg, man afventede julebarnets komme. Vandringen over fjeldheden allerede begyndt. Vejen fejret med grøn grene. Stjerne af stor lyste gader op, ski runeristede skråninger. Lagunen tilfrosset, det vinede i isen under børnene skøjter, som blev en kniv vasset mod en klippe. Det hus tyst og mørkt hyldet i dyb søvn. Istrapper voksede foran et vindue, du kiggede ud gennem vinterens hudtænder. Stemmen snulende, øjenlågende skumringstunger. Du skrev dit livshistorie med grannåle ved i blæk. Om en bror, som gjorde dit liv til en pinsel, blev nærgående imod dig, da han lærte dig at læse. Mette så en sø. Søren fik en is. Du frygtede, at det samme ventede hans børn. Intet hørtes til dig i fiskebyen, hvor dækmålen holdt stand mod havet, men aldrig beskyttede dig. Din barndom, en bundfrossen sø, nu havde du sprængt isen af dig, rystet klumpene af dig, ingen skulle tåle det samme som du. Tidt havde du forsøgt at tage livet af dig, nu sad du der omhyllet af eget mørke. Brystet bevægede sig ikke, åndedrættet uhørligt. Udenfor røbte børn til hinanden, de klarede op i søvnen. Børn, det bedste du vidste. Et øjeblik sås det, hvem du kunne være blevet. Tiam. På farsi findes der et ord for glansen i vores øjne, når vi får en ven. Det mangler et ord for den redsel, det løbe som smeltende sne ned langs ryggen.
En jegle på en høj opvækker et spøgelse. Mildt er multen, en pels som holder os lune. Jeg rækker ud efter sejlet, skærer mig til blods, en bæk som løber til dig. Strømmen forbinder os, kvinder. Kuglen ned på en bakke. Vrider et øje ud af mig med en fiskekrog, leger med det i håndfladen. Stadig sover du den stride søvn. Mit øje trist og sår betragte dig. Jeg stikkede det bare i øjenhulen, lader mig kun mærke med lidt. Tungt bultrede tavsheden i mullen. Du var alene, da det sorte i øjnene bredte sig over det blå. Rige har et reb. Holdt dom over en verden, som aldrig holdt hånden over dig, erklærede dig forstående, uden for livets love faldet i dit døde søvn. Selvom hjertet hører op med at slå, arbejder hjernen for en stund. De lyner i sindets lag, sorg, skønhed, glæde. Du forsvandt ind i vinteriet, fra jorden og stenene og træerne og alle metallerne. Hinside syd, uden for nord, satte du kurs mod død. Du efterlod verden en splinte nyt verdenshjørne, og et løfte om aldrig at røbe dit navn. Murma. På sproget Vagiman findes det et ord for at bruge fødderne til at søge i vand. Det mangler et ord for den tid, det tager for en sår at svinde hen. Under en børe af sorg, et dyb af lavasprækker. Går synde og sammen knuser led og nåler, mulen på et olmt dyr. Natten tændte sin trænlampe, stendyssen grånede i halvmørke, en enkelt sten fra hver af dem, som gik forbi, hø under et hoved, nålene mørnede af berøringer. Helvede, her er din sejr. Død, her er din brod. Dit navn blæser iskoldt gennem et sin, bugte sig ned i munden, opholdes på tungen, smelte på den spids, slipper aldrig ud. Det er dyrt at være død. Mordesken stenen på syvende års skyldte i leje for jorden, for pakningsafgift lysetold. Din familie var triste, de ville have din løn, det sidste du fik tjent. Det er dyrt at begrave, sagde de. Du skulle selv købe din kiste, din brors navn under dødsannonsen. Familien ville ikke have, at historien slapp ud. Den vandrede ind under deres øjenlåg, flåede dem af som blade af en blomst. Ingen undte sig hvile. De virvlede tavset op over dine ord et fint lag løgne, så ingen turde gentage dem. Senere afleverede din familie lønnen, mønter i en plastikpose. 30 sølvpenge, sagde de. Du var i sandhed menneske datteren, som blev offret. Din historie kommer frem, så hver som tråden ikke skal fortabes. Hyld datteren i dommere på jord. Lønnen stilflod kvinder. Lønnen tilflod kvinder, som havde tålt pinsler lige som du, forhåbentlig købte de sig en lars at danse i. Livet byggede dig en mørke kirke, hvor du kunne kvære sig hvilens vande, navnløse offerbarn af drivtømmer fra sunkne skibe. Bænke af stille hulken, blå fingre famler efter en salmebog, kåret snapper tungt efter vejret, hundrede hoveder synger sjælemesse for dig, spittede struber. Borunkusema. Finnene har et ord for den distance rensdyr kan gå uden hvile. Det mangler et ord for den kulde, som gennem isner os, når venner vælger at dø. Tak, at du kalder for det.